Hej og velkommen til den her video. I den her video her vil jeg vise, hvordan man i GeoGebra kan simulere kast med en mønt. Og for at kunne simulere det, så skal man først have sin mønt. Og den kalder jeg X. Så skal man bruge kommandoen til felt imellem. Og den skal komme med et tal, der er enten 0 eller 1. Så man skriver 0 til 1. Tilfældigt imellem kommer så med heltal, og der er kun to heltal, inklusiv 0 og 1, så den vil altid sige 0 eller 1. Og man kan prøve at trykke hver gang, man trykker herop, så får man så et nyt tal. Nogle gange får man tallet 0, og andre gange så får man tallet 1. I stedet for at sidde og slå med denne her, eller gentage sin tryk her og notere, om det giver 0 eller 1, så har man i GeoGebra muligheden for at bruge kommandoen sekvens til at lave nogle data. Og det man skal gøre her, det er, at man skal sige, at du skal bruge den her variabel x, og så skal du komme med et tal. Og nu er den så kun kommet med et tal, men vi vil selvfølgelig gerne have den til at slå nogle flere gange. Og vi vil gerne have den til at slå n gange, og n skal være fra 1 til 20, og så beslår den 20 gange. Så nu har den altså slået 20 gange her med mønten. Og de her data her, dem kan man selvfølgelig arbejde lidt videre med. Så kan man lave en hyppighedstabel. Med kommandoen hyppighedstabel af de her data. Og så kan man se, hvor mange gange man har slået 0, og hvor mange gange man har slået 1 med sin mønt. Og hvis man prøver igen lige at trykke her, så slår den 20 gange igen. Og nu har man så muligheden for ganske enkelt at sætte tallet op. Det er jo sådan, at vi forventer, at der cirka vil være lige mange. Og det er også det, som den her variabel gerne skulle lave. Så der er altså de her muligheder her. Og der kan man så se, hvordan de veksler. Og man har mulighed for at lave rigtig mange slag, og kan så også se, hvordan forhåbentlig, at forskellen, procentmæssigt i hvert fald, vil falde mellem de her to værdier, 0 og 1. Så hvis man slår rigtig mange gange, her har vi, hvad er det, 100.000 gange, jeg har slået, så skal man selvfølgelig være opmærksom på, at som vi kan se her, computeren bliver rimelig langsom, når den skal lave så mange simuleringer. Så det skal man selvfølgelig lige være varsom med, hvor meget man beder den om. Men her blev den så færdig med det. Og her kan vi så se, at der er kun en difference på 14 eller 7, alt efter hvordan man ser det, i forhold til de her to tal. Og det er en ret lille difference på så store tal. Så man kan se her, at det virker ganske tilforladeligt rigtigt, at denne her variabel her, den giver halvdelen af gangene, giver den 0, og den anden halvdel af gangene giver den 1. Så det er på denne her måde en simulering af kast med en mønt. Og det kan man selvfølgelig sammenligne med, hvis man gjorde det selv. Jeg tænker dog, at selvom computeren er langsom, så vil det være endnu langsommere selv at prøve at slå 100.000 gange med mønten. Man kan også i det her, hvor jeg lige for at kunne illustrere det her, skrue en lille smule ned for antallet, vise, at man kan gøre det med andre ting. Man kan for eksempel også gøre det med en terning, så vil man skrive fra 1 til 6, og så prøver den at slå 100 gange med en terning, og så kan vi se værdien herover. Så man kan altså også simulere det her terningkast. Man kan også simulere andre ting ved at lave om på sin variabel heromme. Den kan nemlig også være Det kan også være et tilfældigt element, og så kan man selv definere, hvad det er, den skal vælge imellem. Og hvis man for eksempel vil sige, at der skal være en tredjedel chance for at få et ettal, så kan vi gøre sådan her. Så er der en tredjedel chance for at få et, og det kan vi så se herover. Det passer meget godt. Så prøver lige at slå igen. Så kan vi se, hvordan. Jo, det er sådan cirka der en tredjedel. Jo flere gange vi slår, ja, vil den selvfølgelig variere omkring det her tal. Så der er de her forskellige muligheder for at simulere med de her kommandoer her. Men det var det, jeg ville vise i den her video. Tak fordi I lyttede med.